Jeg synes, der er to ting i det spørgsmål. Menneskelig vækst og økonomisk vækst i dag er for mig at se to lidt forskellige ting. Den menneskelige vækst og de værdier, der ligger der, det har vi arbejdet med i Falck på den måde, at vi har gjort meget for at lave en nærværende ledelse, det vi kalder mærkbar ledelse. Og det har vi sat utrolig fokus på i det sidste års tid. Blandt andet på den måde, vi hele tiden kræver at lederne, at de leverer noget i forhold til medarbejderne, som medarbejderne kan mærke, at der er en leder, som simpelthen sidder for enden af bordet og som har ansvaret for det pågældende område. Den økonomiske del er så noget for mig at se ganske andet inden for HR-området, og det er noget, som man skal blive ved med at arbejde med, nemlig man skal finde ud af, hvad har egentlig værdi af det, vi laver i forhold til vores medarbejdere. Hvad skaber vækst for virksomheden, og hvad er bare noget, man plejer at gøre, for det har man gjort i mange år. Det bliver man simpelthen nødt til at blive skarpere og skarpere på måned for måned. Sidste år prøvede vi noget nyt, fordi i stedet for bare at lave et traditionelt lederudviklingsprogram for vores første linjeledere, så gik vi sammen med et eksternt konsulentbureau, som havde erfaring fra forsvaret, og så kombinerede vi det med de værdier og den måde, vi opføres på og skal opføres på som ledere i Falck. Og det kom der noget utrolig spændende ud af, hvor vi fik input udefra, kombineret med vores egen tradition. Og det er et af de eksempler, som jeg har oplevet, som gav det allerbedste resultat på forholdsvis kort tid. Et forløb på 3-4 måneder. Hvis jeg tager det sidste først, det med det personlige lederskab, så mener jeg faktisk, at det er det allervigtigste her i 2009, at man har noget ordentlig ledelse. Det er det, der får folk til at blive på arbejdspladserne, og det er det, der har betydning som nummer 1, når man spørger rundt omkring. Og hvis man så ser på, hvordan lederskabet så kan gøres mangfoldigt, så er det jo på den måde i Falck, at man ser så mange forskellige former for ledere. Vi har en ledertype, som tager sig af redderne, en anden ledertype, som tager sig af vagtcentralmedarbejderne, og en tredje, som tager sig af vores fysioterapeuter, og endelig er der noget særligt for vores deltidsbrandfolk. Og sådan kunne jeg blive ved. Og det skal man være klar over som ansvarlig HR-person, at vi ikke er alle ens, og det skal gøres forskelligt i forhold til de mange forskellige faggrupper, der er i en stor butik. Det er vigtigt hele tiden at vurdere, om man har den bedste anfører til at stå i spidsen for en gruppe. Og konkret gør vi så det, at vi analyserer de forskellige medarbejdergrupper og prøver at identificere nogle særlig gode personer, som vi vurderer på sigt kan komme ind og stimulere lederskabet. Putte noget nyt vand i badekarret og simpelthen se tingene på en lidt anden måde. Og når de personer er identificeret ude i de enkelte regioner eller tjenestesteder, så putter vi dem på nogle centrale seminarer, hvor vi vurderer, om den første sortering holder vand, og om de er egnet til at komme videre med en lederuddannelse. Og er de det, jamen så støtter vi op omkring dem, og så får vi sådan en lille rugegruppe af ledere, som vi kan putte ind forskellige steder. Og det giver noget dynamik i organisationen, at folk ved, at selvom man startede et sted, så er det ikke nødvendigvis der, du behøver ende dine dage, selvom du fortsætter i virksomheden i mange år. Selvfølgelig ville det have en kæmpe betydning, hvis alle vores ledere var 30% bedre, men jeg tror næsten ikke, det kan lade sig gøre i Falck. Fordi vi er ret privilegeret af at have en kultur, som kommer helt fra topledelsen og ned igennem, hvor topledelsen hele tiden leverer og er ærlige i kommunikationen og som er nærværende. Selv har jeg en chef, som jeg dagligt, ugenligt lærer meget af og suger til fra, og det inspirerer mig. Og det prøver jeg jo så at levere længere ned i systemet, hvor jeg overfor mine chefer og mine ledere prøver at give den stafet videre. Og sådan arbejder vi faktisk hele vejen ned igennem,
Så jeg tror, at vi i Falck har en situation, hvor det er ret svært at levere 30% mere, for vi gør simpelthen, hvad vi kan. Det kommer ovenfra, og det kører hele vejen ned igennem, og folk bider til på det, de overhovedet kan. Vi har i mange år haft en organisering sådan, at en leder, for eksempel en stationsleder, varetog en masse forskellige funktioner. Og det har haft nogle fordele, men sandelig også nogle ulemper. Ulemper for eksempel derved, at mange af ledertyperne simpelthen ikke blev skarpe på de kompetencer, som medarbejderne så havde. Og derfor så er vi nu i gang med at lave en specialisering, hvor vi ændrer den traditionelle lederrolle til 3 forskellige spor, hvor vi kører vores reddergruppe ud i et ambulancespor, et brandspor og et autoassistancespor. Og det bliver så sådan, at man bliver leder enten for det ene, andet eller tredje område, sådan at man på den måde kan blive en faglig leder, som kan inspirere de personer, man nu er leder for, og på den måde sætte sig selv for bordenden på en helt naturlig måde, hvor man kan snakke med om andet end ferieplanlægning og almindeligheder, men simpelthen også kan gå forrest i tilfælde af en brand, i tilfælde af en alvorlig ulykke, og snakke med om de alvorlige ting, som medarbejderne oplever.